Lørdag den 2. juni 2018 blev der på Moldovs Speedway Arena kørt et antal Speedway-matcher i Danmarks turneringen for 50cc kører. Det var delt op på følgende måde. Lørdag den 2. juni blev der kørt 3 matcher. En i 1. division, en i 2. division og endelig en i 3. division. Første divisionsmatchen startede kl. 9 om morgenen og var planlagt til at skulle vare, således at den var afsluttet omkring kl. 11. Og derpå så skulle anden divisionsmatchen starte, så den var afsluttet omkring kl. 13. Og derpå så skulle tredje divisionsmatchen starte kl. 13. Og det gik nogenlunde som planlagt. Og vi fik jo nogle fantastiske spændende matcher at se, i det de unge mennesker virkelig var både ivrige og fyldt med ildhu. Det er en kæmpe stor glæde og fornøjelse at følge dem. Og ingen tvivl, der er adskillige af disse unge mennesker, der er dem, der skal føre dansk speedway videre om 5-10 år. Og der er også nogle af de her unge mennesker, som vi vil komme til at høre om, i det de har nogle fremragende køreegenskaber. Og det er klart, at hvis familierne de bakker de der unge mennesker op, så er jeg helt overbevist om, at så bliver det nogen, som vi kommer til at se en hel del til. Er du klar til første heat, så kommer den her. Og i første heat, der har vi i rød Villas Peter Åsgaard. Vi har i blå Mike Petersen. Vi har i hvid Miles Laursen. Og i gul Noah Almqvist. Og det er jo et yderst frisk udlæg, der her er sket. Det er i blå Miles Petersen, der er lagt sig i front. Og så har han ellers jagtet af 3 kollegaer, der alle sammen vil op og se, om de kan nå ham. Men umiddelbart betragtet ser det ud som om, at Mike, han har fået slået et passende hul. Og ja, man kan jo aldrig vide med speedway, der kan ske noget ganske uforudset, og det kan ske ganske pludselig. Men indtil videre ser det ud til, at det er Mike, der har indtaget førstepladsen, og så ligger på andenpladsen i hvid Miles Laursen, og på tredjepladsen i gul Noah Almqvist, og i rød Villas Peter Åsgaard på fjerdepladsen. Og der ser ikke ud til at ske de nævneværdige ændringer i den placering. Det er stadigvæk i blå Mike Petersen, der har udsigt til at vinde heatet, og det er jo lige nøjagtigt det, han gjorde her. I heat nummer 2, der har vi i rød Christian L. Rasmussen. Vi har i blå Tobias Asp, i hvid Frederik Lund Larsen og i gul Philip Conrad Toft Ekfeldt. Og der er det i blå Tobias Asp, der ligger på førstepladsen. Og i øjeblikket, der er det gul Philip Conrad, der er i gang med at angribe. Han har lige overhalet rød. Og nu er han i gang med at overhale Tobias Asp i blå. Og det er faktisk her, at Philip Conrad Toft Ekfeldt i gul bringer sig foran, så han ligger forrest i feltet. Og så ligger Tobias Asp på anden pladsen, Christian L. Rasmussen i rød på tredje pladsen, og Frederik Lund Larsen i hvid på fjerdepladsen. Og det blev her en sikker heatsejr til Philip Conrad Toft Ekfeldt. I heat nummer 3, der har vi i rød Johan Bøgesvang. Vi har i blå Victor Emil Husted, i hvid Jannik Konsak og i gul Mike Wismar Jespersen Bergenhagen. Og der er det i hvid Jannik Konsak, der med stor autoritet har indtaget førstepladsen. Og han har en virkelig fin kørestil. Og der bliver unægteligt tale om en vanskelighed for de 3 andre i feltet at gøre noget ved den placering, som Jannik Konsak kan have erhvervet sig her. Mike Wismar Jespersen Bergenhagen, han ligger på anden pladsen, og på tredje pladsen Johannes Bøgesvang i rød, og i blå Victor Emil Husted på fjerde pladsen. Men i hvid Jannik Konsak, han har erobret førstepladsen.
og den tvivler jeg meget på. Der er nogen, der kan røre ved. Han kan her køre i sikker mål, som vinder af heat nummer 3. I heat nummer 4, der har vi i rød Lukas Lykke Trane. Vi har i blå Fritz Klej Sørensen, i hvid Louise Funk Larsen og i gul Anton Edler Filt. Og der er det i rød Lukas Lykke Trane, der har indtaget førstepladsen. Louise Funk Larsen i hvid forsøger dog at indlede et angreb, men det ser ud til, at Lukas Lykke Trane i rød er i stand til at afvise det. Derved er han i stand til at holde Louise Funk Larsen nede på andenpladsen. Men hun kæmper utrætteligt det bedste, hun har lært, og der er ingen tvivl om, at hvis der sker den mindste svækkelse fra Lukas Lykke Trane side, så vil Louise Funk Larsen udnytte det omgående. Men nu ligger Lukas afstand til Louise, og det gør at han vinder en sikker heatsejr. Og så kommer Louise Funk Larsen ind på anden pladsen, Anton Edler Filt på tredje pladsen og Fritz Klej Sørensen på fjerde pladsen. I heat nummer 5, der har vi i rød Vilas Peter Årskov. Vi har i blå Tobias Asp, i hvid Jannik Konsak, i gul Anton Edler Filt. Og der er det igen hvid Johannes, eller Jannik Konsak, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Tobias Asp på andenpladsen. Han forsøger virkelig at indlede en jagt på den dominans, som Jannik Konsak han udviser. Og så kommer her i gul Anton Edler Filt på tredjepladsen, og i rød Vilas Peter Årskov på fjerdepladsen. Men Jannik Konsak i hvid, han har indtaget førstepladsen, og har derved skubbet afstanden til Tobias Asp større, således at det nu er helt sikkert, at førstepladsen den tilhører Jannik Konsak. Det blev her en ny heatsejr til Jannik Konsak i heat nummer 5. I heat nummer 6, der har vi rød Christian L. Rasmussen. Vi har i blå Mike Petersen, i hvid Louise Funk Larsen og i gul Mike Wismar Jespersen Bergenhagen. Og der er det i blå Mike Petersen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid og i rød Louise Funk Larsen og Christian L. Rasmussen på 3. og 4. pladsen, mens Mike Petersen stadigvæk ligger på 1. pladsen, og i gul Mike Wismar Bergenhagen, han ligger på 2. pladsen. Og her om et øjeblik, så kører de 4 kører ud på sidste omgang, og det er stadigvæk i blå Mike Petersen, der ligger til en sikker heatsejr, og så ligger Mike Wismar Jespersen Bergenhagen i gul på andenpladsen. Og Louise Funk Larsen, hun ligger på tredjepladsen. Og Christian L. Rasmussen i rød, han ligger på fjerdepladsen. Og det var den stilling, der var gældende. I heat nummer 7, der har vi i rød Johannes Bøgesvang. Vi har i blå Frist Klej Sørensen. I hvid Majs Laursen. Og i gul Philip Conrad Toft Ekfeldt. Og der er det i gul Philip Conrad Toft Ekfeldt, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Majs Laursen på andenpladsen, Johannes Bøgesvang i rød på tredjepladsen, og i blå Frits Klej Sørensen på fjerdepladsen.
Og det er sådan en sikker hitsejr, der venter forud til Philip Conrad Toft Ekfeldt her i gul. Og så kom i hvid Mike Laursen ind på andenpladsen, og Johannes Bøgeson på tredjepladsen, og i blå Fritz Klein Sørensen på fjerdepladsen. I hit nummer 8, der har vi i rød Lukas Lykke Trane, og vi har i blå Victor Emil Husted, og i hvid Frederik Lund Larsen, og i gul Nora Almqvist. Og der foregår jo i øjeblikket en vældig fedtkamp imellem i gul Nora Almqvist og i hvid og rød. De ligger og skifter der imellem anden og tredje pladsen. Men det er i gul Nora Almqvist, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i øjeblikket Lukas Lykke Trane i rød på andenpladsen, og i hvid Frederik Lund Larsen på tredjepladsen. Men det ligger tæt, de tre der, de kan hver især kæmpe om den placering. Men indtil videre, der ser det ud til, at det er gul Nora Almqvist, der kommer over målstregen som sikker vinder af heat nummer 8. Og så bliver andenpladsen til Lukas Lykke Trane, og tredjepladsen til Frederik Lund Larsen, og fjerdepladsen til Victor Emil Husted. I heat nummer 9, der har vi i rød Vilas Peter Aarskov. Vi har i blå Victor Emil Husted, i hvid Louise Funk Larsen, og i gul Philip Conrad Toft Ekfeldt. Og der er det gul Philip Conrad Toft Ekfeldt, der har indtaget førstepladsen, og så ligger i rød Vilas Peter Aarskov på andenpladsen, og i blå Victor Emil Husted og Louise Funk Larsen, de ligger og veksler lidt imellem tredje og fjerdepladsen, men indtil videre, der er det Louise Funk Larsen, der har tredjepladsen, og så ligger Victor Emil Husted i blå på fjerdepladsen. Men Philip Conrad Toft Ekfeldt i gul, han ligger på en sikker førsteplads, og i rød Vilas Peter Aarskov på en andenplads, og i hvid Louise Funk Larsen på en tredjeplads, og blå Victor Emil Husted på en fjerdeplads. Og det er den stilling, der er gældende her ved afslutningen af heat nummer 9. I heat nummer 10, der har vi i rød Christian L. Rasmussen. Vi har i hvid, eller i blå Fritz Klaus Sørensen, i gul hvid Jannik Konstak, og i gul Nora Almqvist. Og der er det igen i hvid Jannik Konstak, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i gul Nora Almqvist, og i rød, og kæmper om anden og tredjepladsen. Men Jannik Konstak, han er igen nærmest urørlig. Og i øjeblikket, der ligger Christian L. Rasmussen på andenpladsen, og så ligger Nora Almqvist på tredjepladsen. Og så er der i øjeblikket en gevaldig tvekamp imellem i rød Christian L. Rasmussen og i gul Nora Almqvist om henholdsvis anden og tredjepladsen. Men Jannik Konstak kan komme her over mål, og så kan jeg ikke afgøre, men jeg tror, det blev en anden plads til Nora Almqvist og en tredjeplads til Christian L. Rasmussen og en fjerdeplads til Fritz Klaus Sørensen. I heat nummer 11, der har vi i rød Johan Bøgesvang. Vi har i blå Mike Petersen, i hvid Frederik Lund Larsen, og i hvid, eller i gul Anton Edler Filt. Og der er det i blå Mike Petersen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Frederik Lund Larsen på andenpladsen, og Johan Bøgesvang i rød på tredjepladsen. Der sker desværre det, at jeg nogle gange mister rækkefølgen på kørende, og det hænger sammen med, at jeg sidder på gammeldags vis og læser op af et håndskrevet manuskript. Og det er klart, i den tid, jeg sidder og læser op af det stykke papir, der kan jeg jo ikke se, hvad der foregår på banen. Og der kan jo unægteligt nå at ske rigtig mange ting. Så hvis der smutter nogle informationer, så kan jeg kun på det dybeste beklage det. Men det er stadigvæk her,
i blå Mike Petersen, der har indtaget førstepladsen, og så på andenpladsen i hvid Frederik Lund Larsen, og rød Johan Bøgesvang på tredjepladsen, og i gul Anton Etlerfilt. I heat nummer 12, der har vi i hvid Lukas Lykke Trane, vi har i blå Tobias Asp, vi har i hvid Mike Larsen, og i gul Mike Wismar Jespersen Bergenhagen. Og der er det Mike, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger Lukas Trane på andenpladsen. Og på tredjepladsen, der ligger Tobias Asp i blå. Og så ligger i hvid Mike Larsen, eller Majs Larsen her på fjerdepladsen. Men det er i gul Mike Wismar Jespersen Bergenhagen, der er indtaget førstepladsen. Og det bliver den stilling, der er gældende her. Mike, han kom ind på førstepladsen, og på andenpladsen i rød, Lukas Lykke Trane, og på tredjepladsen Tobias Asp i blå, og Majs Larsen. Majs Larsen, eller Majs Larsen, undskyld, i hvid på fjerdepladsen. I heat nummer 13, der har vi i rød Christian L. Rasmussen. Vi har i blå Victor Emil Husted, i hvid Majs Larsen, og i gul Anton Etlerfilt. Og der er det i rød Christian L. Rasmussen, der er indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Majs Larsen på anden pladsen. Og i gul Anton Etlerfilt på tredjepladsen. Og i blå Victor Emil Husted på fjerdepladsen. Men Christian L. Rasmussen i rød ligger på en fin førsteplads her, hvor de kører ind på sidste omgang. Og den stilling er stadigvæk gældende, så det bliver en sikker hitsejr til Christian. Og så kom Majs Larsen ind på andenpladsen, Anton Etlerfilt på tredjepladsen og Victor Emil Husted på fjerdepladsen. I heat nummer 14, der har vi i rød Vilas Peter Åskov, i blå Mike Petersen, i hvid Frederik Lund Larsen og i gul Mike Wismar og Jespersen Bergenhagen. Og der er det i gul Mike, der igen, eller Mik, der igen har indtaget førstepladsen. Undskyld. Og så i blå Mike Petersen på andenpladsen. Og i hvid Frederik Lund Larsen på tredjepladsen. Og i rød Vilas Peter Åskov på fjerdepladsen. Men Mik Wismar Jespersen Bergenhagen, han har indtaget førstepladsen. Og så på andenpladsen stadigvæk i blå Mike Petersen. Og på tredjepladsen i hvid Frederik Lund Larsen. Og i rød Vilas Peter Åskov. Og det blev her en sikker hitsejr til Mik Wismar og Jespersen Bergenhagen. I hit nummer 15, der har vi i rød Johannes Bøgesvang. Vi har i blå Tobias Asp, i hvid Louise Funk Larsen og i gul Nora Almqvist. Og der er der en vældig svikkamp i øjeblikket imellem hvid Louise Funk Larsen og i rød Johannes Bøgesvang. Men det ser umiddelbart ud til, at det er Louise, der slipper bedst for den svikkamp. Og hun bringer sig herved på førstepladsen. Men hun er skarpt forfulgt er i gul af Nora Almqvist. Men indtil videre ser det ud til, at Louise Funk Larsen er i stand til at afvise angrebet, og her hvor de er købt på sidste omgang, er det stadigvæk Louise Funk Larsen, der ligger til at vinde den første plads, og så kommer i gul Nora Almqvist ind på anden pladsen. Og Johannes Bøgesvang på tredjepladsen, og så i blå Tobias Hass på fjerdepladsen. Så har vi det sidste, nemlig heat nummer 16.
Der har vi i rød Lukas Lykke Trane, i blå Mike Petersen, i hvid Janne Konsak og i gul Philip Conrad Toft Ekfeldt. Og hvad er der til en forandring sket det, at i gul Philip Conrad Toft Ekfeldt, han angriber Janne Konsak i hvid, og umiddelbart betragtet ser det ud som om, at Philip, han slipper godt for det angreb, i hvert fald når han er Roberts førstepladsen og skubbet Janne Konsaks dominans lidt til bagbord. Og som det ser ud i øjeblikket, der bliver det i gul Philip Conrad Toft Ekfeldt, der vinder heat nummer 16, medmindre det lykkes Janne Konsak i hvid at overhale. Og så ligger i rød Lukas Lykke Trane på tredjepladsen og i blå Mike Petersen på fjerdepladsen. Men som det ser ud her, der er det i gul Philip Conrad Toft Ekfeldt, der vinder heat nummer 16. Og det er jo lige nøjagtigt det, der skete, og så kom i hvid Janne Konsak ind på andenpladsen, og i rød Lukas Lykke Trane på tredjepladsen og i blå Mike Petersen på fjerdepladsen. Og så skal der lige deles præmie ud. Resultatet af matchen blev, at Slangerup de indkørte 33 point, og Brogs de indkørte 28 point, Holsted 19 point, og Herning Speedway Klub 16 point. Så det bliver Slangerup-kørende, der skal hyldes for deres formidable, flotte præstation. Og så vil jeg gerne sige tak, fordi I kigger på vores film, og så må I alle sammen have en fortsat rigtig god søndag.